Jeg er låst fast hernede. Yeah! Jeg stikker af nu! Jeg er en drink, der stikker af. Vil du også være mega mandy? Så køb dig en mandy t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandyhjel.shop. Vender vi tilbage med endnu mere gemmeleg, og vi er faktisk allerede i gang. Så skynd dig at like den her video, inden vi bliver fundet lige nu. Der er jeg en kæmpe pose mel. Giv lige den her video et like, hvis du også synes, jeg er en mega god pose mel. Og mens det blev meget forvirrende, jeg er en lille drink. Den her lille drink, den skal jeg da 100 p være. Hvor kunne jeg gemme mig som en lille drink? Var der lige toilet der? Der var lige toilet. Hallo toilet, kom lige her, mand. Jeg skal lige prøve at gemme mig. Kan jeg komme op i skabet der? Hallo? Nej, jeg skulle op i skabet. Okay, vi kan begge to være her, champ. Vi kan begge to være her. Der er ikke noget problem. Der kan vi begge to være. Så nu står der en banandrink sammen med noget andet heroppe, ikke? Og det bliver sindssygt lækker. Jeg ved med det. Jeg ved, kan du sur på mig? Kæmpe fan. Jeg ved, kan du kæmpe fan. Tak. Sådan, mand. Yes. Jeg troede lige, at jeg var i gang med at blive... jeg ved, kan du blive sur. Prøv at se, jeg gemmer mig ind i skabet her. De finder mig aldrig ind i skabet. Lad os se, hvem er der kommer der. Det er Lukas, der kommer der. Lukas, du kan ikke finde mig hernede. Eller, hallo? Hallo, I skal ikke... Kitty Hams, der sker ikke noget herover. Sigobak. Nej! Det måtte ikke ske, det der. Nu åbner jeg bare nogle flere af de her, fordi jeg skal have nogle flere ting til min samling. Jeg gider ikke det der. Hvad fik vi der? Et mikroskop? Jonas, okay, Sigobak, han går bare fuldstændig bananas lige nu. Han har allerede fundet 5 i det game der. Damn! En flamingo! Ja, ja! Mm. Og den der, det er til Christmas, til julehuset. Nu kan vi være en af de der legetøjsmænd. Og hvad er det her trafiklys? Street, er det ny? Det må vi lige se, om det er en ny bane. Det stiger mig åbenbart ikke noget, den der med trafiklyset. Er der kommet en ny bane? Der er kommet en ny bane, venner! En ny bane til gemmeleg, det skal vi da så meget prøve. Vi har allerede nogle nemme nogen at få, at vi kan være en bil, og vi kan... Okay, det skal vi så meget prøve. Vi skal finde folk nu! Okay, please ikke være den nye, Jeg er nødt til at se den nye. Vi skal finde folk i den nye. Hvorfor vil vi ikke spille den nye? Nå, okay, vi skal spille Sweet Home. Okay, det tror jeg ikke. Jeg mener ikke, at jeg er så god til den her. Nå, lad os prøve at se, om vi kan huske tingene. Så vi har et legetøjstog der. Vi har to Rubik's Cubes. Hvor mange Rubik's Cubes er der inde i stuen? Der er 2. Så hvis der er mere end 2, så ved vi, at den er gal. Okay, og der er nogle tablet. Okay, vi bruger for lang tid på at huske det her. Et ævle. Der skal være 3 ævler her i spiseområdet. Hvor mange gaver? Juletræ herovre, ikke? Gave, det kan vi ikke huske. Lad os prøve at se herovre. Tallerkener, mikroovn, en stol. Der er nogen, der gemmer sig som noget her på gulvet. Og der. Okay, ja. En gang med, kan man lige se, hvad der sker. Toilettet. En badevand. Og jeg har en gang gemt mig bag den her. En gang. Altså, jeg har gemt mig sådan bag... Hvad er det nu, det hedder? Badekarret. Jeg kan ikke huske. Okay, hallo, jeg sidder fast. Det tæller eddermame ikke, det der. Har den sko altid været der? Okay, det har den. Nå, vi går herind. Vi skal se Rubik's Cubes. Hov. Der fik lige planten der. Jeg er lidt styrt, om det ævle altid har været der. Det har det været. Okay, så der viser. Har det altid været sofaen? Det har det. Okay. Stryg det. Så vi... det er bare... Vent. Den har ikke altid ligget der. Det har den! Damn. Det går ikke særlig godt i den her... Den der er ikke altid været der. Sådan. Så har vi altså fundet 2 nu, ikke? Er nogen bagved her? Det er der ikke. En badeand. Toiletrulle. Alt ser meget normalt ud her. Synes jeg. Nu må vi lige. Hvad med herude? Der nåede vi aldrig ud. Der er en dunk benzin. Ja. Jeg har kun 3 liv tilbage, så jeg vil helst ikke spilde dem for meget, vil jeg sige. Der var et liv mere der. Okay, så kan vi bare flække løs nu jo. Vedkommende er newspaper. Okay. Det herovre. Ja, vedkommende bevæger sig. Vi fik. Okay, så er der kun 4 tilbage her. 4 tilbage. Er der noget herovre? Noget, der ser mistænkt sig mod? Nej, det synes jeg ikke. Der er en, der er fan der. Det er mega nice, du er fan, men vi skal jo altså finde folk. Er der en stol for meget her? Er det den der? Nej, okay. Kan vi skubbe til noget her? Lidt tvivl. Jeg kan godt lige prøve stolene. Jeg er lidt tvivl, om der er for mange stole. Nej, okay. Hvad med herude?
Help props. Ja tak, mand. Vi skal da have nogle help props. Herude har jeg faktisk slet ikke været, så der ved jeg ikke, hvad der skal være. Åh, der er et hundehus. Jeg ved ikke, om man kan være et hundehus. Hvorfor ville den her være herude? Nå, okay, den er rigtig nok. Damn. Oh, herinde har vi slet ikke været. Toiletpapir. Nå, det må rigtig nok. Okay, nu har vi kun tre liv igen. Er der ikke... liv igen. Sådan, så kan vi flække løs nu. Help props. Lad os prøve at se. Grøn te. Er det grøn te, den der? Det var det, mand. Sådan, vi fandt en. Okay, så nu mangler vi... Vi mangler to. Men, er der ikke for mange kopper her? Lad os tage den der. Den var god nok. 6 sekunder. Den der. Okay. Damn. Vi klarede den altså ikke, venner. Det er altså ikke mit stærke side, den der. Det er det altså, ikke? Men nu kan vi altså købe noget mere til vores samling. Vi har nu et... Hvad er det? En kop til Sweet Home. Okay, jeg håber virkelig, vi kan komme til at spille den nye. Lad os prøve at se. Skal vi ikke prøve den nye bane? Lad os prøve at se her. Jeg logger lige ind en gang, så kan vi lige få nogle gems her. Ja. Roblox Premium. Er jeg ikke? Jeg er allerede premium. Sign in today. Okay, lad os håbe, vi kan komme på den nye bane. Det kan vi ikke. Så har vi prøvet en del gange militærbasen. Ved du hvad? Skal vi ikke gemme os helt vildt godt i militærbasen? Det tror jeg nok, vi skal. Så er spørgsmålet. Hvad skal vi gemme os som her i militærbasen? Vi har jo masser af nye spændende ting. Sidste gang prøvede vi at være lampen. Og det gik jo faktisk rigtig godt med at være lampen. Jeg tror dog, hvis vi kan bare være en gun, der ligger under noget. For eksempel her, ikke? vi skal udfordre os selv, ikke? Vi skal prøve noget nyt. Så lad os prøve at være... Vi kunne prøve at gemme os som en tynde herom, måske. Sådan. Den er slet ikke mistænkt som den her. De kommer aldrig herom. De finder mig aldrig herom. De kan jo ikke finde mig her, mand. Den er tynde, den finder de jo aldrig. Er du en håndgranat? Kan jeg også med en håndgranat? Okay, det kan jeg ikke lige nu. Spektat. Vi er lige nødt til at finde ud af. Så vi er altså... Tre mand derover. Okay, det er ret meget, ret meget opmærksomhed, der lige pludselig kan komme på det hjørne derover, venner. Og det er jo slet ikke det, de skal handle om lige nu, vel? De skal ikke finde os, vel? Okay, Emma, den tænkte, den var desværre en lille bit smule for åbenlyst. Jeg tror måske, du kom til at trykke... I don't even know, mand. Det stak i hvert fald gennem der, gjorde den ikke? Jeg kan ikke være helt nu. Sigo bare kan gemme sig der. Det er faktisk meget godt. Og så er der Viggo Vip. Han gemmer sig som en tynde der. Viggo Vip, han har fundet. Der er en gun ned under bilen. Den har vi prøvet, den med gunnen. Og når man ved, at folk gemmer sig som gun dernede. Og Sigo bare kan med den der. Okay. Er han på vej over mod hjørnet? Så vi har en håndgranat, der gemmer sig. Og gunnen hopper derover. Kan du ikke se gunnen, min ven? Vitus, du misser gunnen. Okay, han får gunnen nu. Vitus får ikke gunnen. Og det er også tarveligt, at vedkommende bare hopper så godt rundt. Okay, Vitus fik den. Hammershine B. Han har altså fundet 5 lige nu. 5. Lad os lige prøve at kigge. Patrick, han går herover, ikke? Så dem, der er i spil lige nu, vi er 2 over hjørnet. Det er faktisk mange steder. Og hvor er den sidste henne? Den sidste er under bilen. Jeg tror, vedkommende bliver fundet nu af Hammershine. Health props er blevet genereret. Nej, jeg håber ikke, de siger, at der er en, der gemmer sig som en tynde, fordi så er vi nødt til at skifte. Det vil ikke være så godt. Okay, Hammershampoo, han har fået nogle liv nu. Det vil sige, at han bare kan hammerløs på alting. Det er ikke så godt, at han bare kan hammerløs på alting. Det går nu op for ham, at han ikke har været her over hjørnet. Jeg prøver at tæve godt i stedet for. Ja. Men det der med at gå ud i hjørnet, det er sådan en ting, man ofte glemmer. Det gør jeg i hvert fald i forskellige baner. Så lige nu, der er faktisk en god chance for, at vi kan overleve den her. Det kunne vi godt. Er det Patrick, der er derovre? Er det Vitus her? Hvor Patrick? Du skal ikke fløjte, mand. Alien skal overleve den her. Venner, vi overlevede den her. MVP var ham, der var håndgranaten. Det er super fedt, mand. Det er super godt lavet. Hammershampoo, han vil bytte. Hvad vil Hammershampoo? Hvad har Hammershampoo? Altså, jeg har ikke noget, jeg kan give dig. Jeg har accepteret dit offer. Det er sindssygt godt. Så vi har byttet nu. Hvad bytter vi? Trade complete. Sådan, vi har byttet. Vi har gjort det. Please, den nye bane. Yes, street. Lad os se, street. Nej, folk med på vandparken. Hvad vil du bytte? Vi kommer så meget ikke til. Vi kommer i vandparken. Okay, lad os prøve at se. Kan vi vinde vandparken? Jeg vil helt vildt gerne prøve den nye bane.
Jeg kan være en kokosnøddrik. Hvor kan jeg gemme den herinde? Den kunne man da godt gemme herinde. Vil den blive fundet herinde? Okay, det er så dumt. Jeg tænker mig at prøve, tror jeg. Det er så dumt, jeg tænker mig at prøve. Okay, jeg skal også fløjte. Der er for mange padler herover. Der er for mange padler. Sådan. Herover, der sker noget herover, venner. Der sker noget herover. De har ikke set det nu. De har ikke set det nu. Er det Emma, der er på vej derover? Lad os prøve at se en gang. Jeg tænker, det vi skal... Lad være med at lokke kameraet den her gang. Vi fløjter. Jeg agter op. Skal jeg totalt pro nu, ikke? Ja, de kommer herover. Jeg er låst fast hernede. Yeah! Jeg stikker af nu! Jeg er en drink, der stikker af. Jeg bevæger mig. Nej! Jeg prøver at trække det, som alle de andre gør. Jeg bevæger mig rundt. Fløjte. Jeg hopper alt, hvad jeg kan. Sådan. Speed. Jeg skal speed. Okay, jeg har brugt nogle coins på at få speed her. Sådan. Det er godt, det der, ikke? Sådan, ikke? Jeg er lynhurtig nu, ikke? Lynhurtig. Sådan. Vi skal overleve den her. Der er for lang tid. Hos Eber. Speed. Jeg skal speed på. Jeg er lynhurtig kokosnøddrik. Fanger mig aldrig, mand. Der er 85 sekunder tilbage. I fanger mig aldrig. Sådan her. Nej, Vitus, vi skal ikke bytte nu. Jeg er faktisk lige i gang med noget her. Vitus, nej! Vitus! Stop! Kan vi ikke slå det der trade fra? Sådan, ja. Vi level 10. Yes. Okay. Jeg skal den her vej. Yes, hoppe. Nej! Jeg bevægede mig sindssygt meget. Jeg var mega god, mand. Damn. Prøv her. Trading fra. Jeg skal ikke bytte mere. Det kostede mig så meget sejren, det der. Jeg havde bevæget mig i 163 sekunder eller sådan noget. Det var sindssygt godt. Jeg var jo mega pro, jo. Jeg vil sige, jeg bevægede mig så meget den bane, at de andre, at der er 7, der slet ikke er blevet fundet. Jeg har forvirret dem så meget. Jeg har taget en for holdet. Så HCM7 blev altså total MVP. Okay, vi har nu nok mønter til at købe en ny forklædning. Lad os håbe, vi får noget til den nye bane Street. Vi har fået noget til zonen, og det er altså en løve. Lad os prøve at se, vi har altså 111 af dem her. Kan vi få noget fra 111 af dem? Lad os prøve at se, kan vi få et pet? Vi kan købe et bizart pet. Vi kan få en drage, en drone-ufo, en horse-alpaka eller en... jeg tror, vi skal have et bizart pet. Lad os lige prøve at se, hvad kan vi få under dragon? Hvad med dem horse-alpaka? Og de er også søde, dem her, hva'? Skal vi... det var ikke street, okay. Jeg troede lige. Men lad os tage julehuset, fordi jeg har en super udklædning til julehuset nu. Okay, jeg har bamsen, men det er ikke den, jeg vil være. Jeg vil prøve at være den her, en legetøjsmand. Kan jeg ikke komme op her? Okay, jeg er nødt til at lige være noget større. Sådan, ikke? Og så ind i huset, ikke? Og være en legetøjsmand. Sådan. Jeg er en legetøjsmand. Og jeg tænker, at jeg lader være med at låse fast den gang, fordi jeg skal kunne løbe væk og gemme mig noget mere og sådan noget, ikke? Jeg skal bevæge mig noget mere i det her spil. Jeg skal prøve at blive totalt brus i det her spil. Lad os se en gang. Så der er allerede to, der hopper der. Hammershamp hopper, og Emma hopper lidt som en snemand. I finder mig aldrig herinde. Finder mig aldrig. Okay, vi vil prøve lige at kigge lidt mere på det pet der. Vi får en drone, der følger efter os. Skal vi ikke prøve det? Lad os prøve at se, kan vi få en alien UFO? Det kunne være rimelig base, hvis vi kunne få det. Vi fik altså en normal UFO. Claim. Lad os prøve at se, hvordan er vores UFO så? Hvordan får vi vores UFO på? Skal vi så ind i den her? Så tager vi confirm. Hvis vi kalder den Bob. UFO'en Bob. Det er vores UFO Bob, ikke? Og jeg ved ikke, om den er med ind i gemmeline. Det tror jeg ikke, den er. Desuden, hvor mange vi har 5 gaver. Kunne vi få nogle flere penge? Fordi så kunne vi rent faktisk købe nogle flere af de her sådan, forklædninger. Fik desværre ikke nok penge til at købe flere udklædninger. Okay, det vil sige, at der er en tilbage i julebanen lige nu, før vi går i gang med næste. Og vi mangler kun én coin for at kunne købe en ny forklædning. Den kan vi da hurtigt få, vil jeg hoppe lige op her for en coin, ikke? Sådan, vi fik 2 coins, og det betyder, at vi nu kan åbne en forklædning mere. En alpaka i julehuset, men den kommer vi så ikke til at spille nu. Vi skal spille street. Vi skriver lige til folk. Lad os spille... Street. Lad os prøve at se her. Hvem skal være... det kan faktisk godt være mig, der bliver seeker nu. Det er mig, der bliver seeker nu. Skal lige passe, at de kan vælge street, så? Og det kan de ikke. Okay. Hvor vil jeg gerne finde folk henne? Haunted House har jeg faktisk ikke prøvet at være... Har jeg prøvet at være seeker der? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg har prøvet at gemme mig der nogle gange.
Okay, lad os prøve at notere os her. Og der er tre tønder herover. Det er altid godt lige at lægge mærke til nogle ting. Tre tønder. To stykker scrap. En tønde. Herover der har vi et vandtro, tror jeg det er. En, jeg ved ikke hvad det er, håndgranat eller ikke se hvad det er. Hvor mange grave har vi herover? 1, 2, 3 grave og to af dem der. Så lad os lige prøve at tage en hurtig kigger herinde. Der er altid nogen, der godt sted at gemme sig der. En trehjulet cykel. Alt muligt gøjl på gulvet. Ja, okay. Lad os starte udenfor. Jeg mener ikke, den skal være der. Det skulle den så. Nå. Allerede en forkert. Hov. Nej, det var mig, der skulle have fanget den. Det, okay, den skulle ligge der, ikke? Det var den, jeg kaldte håndgranaten, ikke? Og så skulle det være helt tom på den her side. Ja, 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 ja. Lad os prøve at se. KXOFH6 har allerede fundet en, og det var den, jeg ville have fundet. Jeg må bare være noget bedre. Sådan er det. Okay, der skulle være tre af dem, og det er der også. Det er ikke fordi, der er sådan super mange mistænksomme ting herude, så det virker som om, jeg holdt øje med de forkerte ting. Lad os prøve at se. Nu er der under her. Nope. Og den trehjulede cykel, den så vi, ikke? Den her lagde jeg ikke mærke til. Det kunne godt være, den ikke skulle være der. Og det skulle den. Okay. Hvad med den der? Nope. Åh, det er svært. Det er svært, det her, venner. Hvad motorsaven? Skal den være der? Skal den sikkert ikke? Det skulle den! Okay, lad mig nu finde nogen, altså. Hvad med... Skal den være der? Det skulle den! Okay, kun tre liv tilbage. Ligger godt nok nogle kranier her, hva'? Ja. Den der, hører den til her? Yes, vi har fundet en. Sådan. Hvad med herinde? Jeg ved ikke. Det er svært, det her. Jeg har kun prøvet at gemme mig i den her sådan rigtigt. Men vi har 67 sekunder tilbage. Jeg har kun tre forsøg. Har den altid været sådan der? Nej, okay. Ved du hvad? Vi skal have nogle health props. Vi er nødt til at have nogle health props her. Og hvor er de henne? Fordi jeg har virkelig behov for hjælp. Der er nogle health props her. Lad os prøve. En maske. Okay, og hvad er den der? Også en maske, okay. Så vi den er rimelig dum. Nå, det er ikke noget at gøre ved. Jeg ved, der er nogle masker herude. Der? Det var ikke dem. Okay, så det er nogle andre masker. Lad os prøve at se. Jeg er rimelig sikker på, at... Er det dem der? Nå, ved du hvad? Vi er slået ud! Dammit. Please, den nye bane. Nej! Okay, den her bane. Lad os lige prøve noget, ikke? Fordi jeg tager kokosnøddrinken. Og så har jeg tænkt mig at prøve at gemme mig. Et sted, hvor de ikke finder mig. Jeg kører lige på rusjebanen her. Det kan man godt, når man kokos ned. Jeg gemmer mig lige herom, ikke? Hey, Bob, du skal ikke med. Vent lige. Det er pet, ikke? Det skal vi lige underkøbe. Bob, prøv at høre. De kan jo se dig, Bob, ikke? Jeg gemmer mig herop, ikke? De finder mig aldrig herom. Jeg er et kokosnøddrik på afvej. Må jeg se. Oh, yeah. Hey, du skal ikke køre rusjebanen. Det var min idé at være herop, du. Og nu kommer der en vippe. Og flere vipper. Okay, så vi gemmer os begge to som en kokosnød heroppe. Ja, altså, hvis jeg skulle lede efter nogen, jeg ville aldrig tænke på at lede heroppe efter en kokosnøddrik. Det ville jeg ikke. Jeg ville forvente, at de stod dernede på bordet. Så mens de leder efter folk, ikke? Vi begynder at bevæge os sådan noget mere, når vi kommer lidt tættere på, at tiden er gået. Og det var hende, der fandt mig sidst, der var en kokosnøddrik, der løb rundt. Væk. I skal ikke herover. Finder os aldrig. Kan ikke finde os heroppe, jo, altså. Oh, yeah. Okay, tager han en vippe mere? Opdager han ikke den vippe, den står? De står ikke på... Jo, han opdagede vippen. Sådan. Han gik ikke herop. Sådan. Var det fedt, mand. Okay, nu er der altså kommet nogle ledetråde, ikke? Og ja, der må vi se. Vi ser, hvad de siger. Han er i gang med at tage nogle liggestolen. Hammershype, han blev sat ud. Han blev slået ud. Okay, vi vinder den her. KXOFH, vi vinder den her. Det er 100 p. Vi vinder den her. Så længe det ikke går herop, ikke? Så vinder vi den. Så vinder vi den, mand. Så vi har to heroppe. Så mangler vi to. Hvor de andre? Så der er en, der gemmer sig derinde. Muligvis som en badering. Jeg kan ikke helt se, hvad vedkommende gemmer sig som. Jeg tænker, det er sådan noget, ikke? Derovre, det er da genialt. Det har jeg slet ikke. Jeg har slet ikke kigget derovre. Okay. Så vi er... Vi er tæt på her, ikke? Vi er tre tilbage. Skal ikke her.
Sådan. Speed. Sådan. Lynhurtig. Jeg er en lynhurtig drik. Jeg skal bare 54 sekunder. Det kan jeg sagtens. Jeg gemmer mig herover nu. Sådan. Her. S. Jeg har bevæget mig. Jeg har bevæget mig. Finder mig aldrig. No. Skal ikke finde mig. Skal ikke finde mig. Jeg er en lynhurtig kokosnøddrik. 30 sekunder, ikke? Okay, han er stadig efter mig, ikke? Han er stadig efter mig. Okay, S. Skal bare hoppe. Sådan, de vilde tricks. Sådan, yes. 11 sekunder. 11 sekunder. Kan vi blive MVP? Kan vi blive MVP? Kan vi det? 6 sekunder. 5 sekunder. Oh my god, jeg tror, vi bliver MVP, venner. Ja! Yes, vi har gjort det, man. Vi blev MVP. Ja, venner. Vi stopper på toppen. Vi må se den nye bane en anden dag. Vi har gjort det. Vi stopper på toppen. Ja, yeah. Giv videoen en like, hvis du synes, det var mega bedst, og så ses vi. Hey, hey.